Jeg er neo i min fritid, skønt fra min vugge er jeg kridhvid. Nu ville skæbnen derimod, jeg gik hen og blev sort. Jeg om dagen har job som kontorist, men hver nat er jeg rytmepianist. Jeg er ikke og bøj i fritid, jeg sværter hovedet sort ved nitid. For i et kold, sort Harlembad er jeg nemlig vikar. Hvad laver du? Jeg blackfacer mig. Det kunne du godt grine af i 20'erne. Det kan man ikke mere, Jan. Det er 2018. Lad være med det. Lad være med det.